Ja, vi vil snakke lidt om fremtidens energiressourcer. På grund af flere forskellige kriser, blandt andet finanskrisen, fødevaremangel, befolkningstilvækst, oliekriser, er mere blevet opmærksom på at kigge på alternativer til vores traditionelle energikilder. Og her snakker man så om de vedvarende energikilder, som betyder, at der ikke er en begrænset ressource, som f.eks. der er på olie, og ikke forveksle med bæredygtige, som betyder, at de ikke skader energiforsyningen til fremtidige generationer. For eksempel er det med atomkraft, det hører ikke ind under at være en vedvarende energikilde, fordi at uran for eksempel er en begrænset ressource. Og som I kan se på den her graf så viser den, hvordan olien den er langsomt sådan, at prisen på olien stiger efterhånden. Og det viser også, at olien langsomt måske er ved at slippe op, fordi vi forbruger meget olie. Man kan se her fra starten af 2100, januar 2100, der er prisen steget markant, hvilket kan betyde øget efterspørgsel, og at det måske er blevet sværere at få fat på. Og man har talt om begrænset råstof, begynder man så at tale om, hvor meget sådan, energi der er per gram af det her råstof, man har. Hvor meget man kan få ud af det. Det hedder energikoncentration og bestemmes i joule per kilo. Og så har man vægten af det materiale, man nu skal finde energi nu. Det kan være meget energi af 1 kubikmeter vind, hvis man har vindkraft eller sådan noget. Og så er det også, at man også har, at forskellige energikilder, altså traditionelle energikilder, den pause her. Okay. De udskiller CO2. Og det her kan man se på den her graf, at det har udviklet sig sådan frem og tilbage i løbet af mange 400.000 år og frem til i dag. Men man kan se, at fra der hvor vi opdagede og begyndte for alvor at udnytte olie, kul og gas, så er det steget eksplosivt med CO2-udslip i atmosfæren, og det kan vi egentlig være ligeglade med, sigtet fordi at stigende CO2 giver stigende grader på jorden, hvilket man kan se på, at globalt er det steget til 0,8 grader globalt, og på Arktis er det gennemsnitlige temperatur steget helt op til 2 grader. Og det er det, der gør, at vi får den kæmpe afsmeltning af isen. Så også udover sådan, at når man tager energi, så tager man også at transportere energien fra der, man laver den, og så ud til forbrugeren som ren energi. Og det billede vi ser, det er sådan en højspændingsmast, som det er, at hvis man har vindmølleparker, så skal man tænke på, at man transporterer energien fra vindmølleparkerne ud til forbrugeren. Og det hedder energidisposition. Og udover det, så er det også, når man sammenligner de forskellige energikilder, så bruger man også nyttevirkning, som er, hvor gode de er til at udnytte energien i ressourcen til fremstilling af elektrisk energi. Formen for det er en generel formel, altså den hedder nyttevirkningen lige med energien udnyttet, divideret med energien tilført, og så gange om 100 for at få procent. Men præcis hvordan man finder de to variabler, det er forskelligt alt efter hvad det er, man har med at gøre. Ja, traditionelle energikilder kan vi se ved forsøget med batteriet. For eksempel forsøget med batteriet skulle vi undersøge nyttevirkningen af det. Det gjorde vi ved at måle forskellige ohm, som vi kan se her, og derved batteriets spænding og strøm ved brugen af amperemeter og voltmeter. Og derved vil vi finde den elektriske effekt. P er lige med I gange U. Og så satte vi vores resultater ind, og så skulle vi så finde P max. Og vi kan finde P max ved her, altså der hvor toppunkt er, hvor den går ned igen. Men vi skulle også finde ydre
altså den ydre modstand. Og det kan vi så se ved P-max, hvor den går ud her. Og det fandt vi så ud af, at det har vi aflæst på grafen, at R ydre er 7000 for P-max. Det var 0,0000454. Og nu skulle vi så finde U0. Og det har vi den her graf til, så vi satte den ind som vores resultater ind i en lineær funktion. Og her kan vi så se, at RU ved at vi satte en lineal op her og undersøgte, så fandt vi ud af, at U0 det var 3,5. Og nu når vi har fundet de forskellige P-max og R0 og R ydre, så skal vi så finde RI, og den skal vi bruge til at undersøge nyttevirkningen. Og RI er lige med U0 i anden, divideret med 4 gange P-max. Og så har vi sat vores resultater ind, så vi kan se her, at RI er lige med 3,5 i anden, divideret med 4 gange 0,00054, og det gav så 5.671,3, når vi har rundt op. Og nu skal vi så finde nyttevirkningen. Og nyttevirkningen er, altså for at finde batteriets nyttevirkning, kan man bruge den her formel, og nyttevirkningen er lige med 1 minus R indre, divideret med R ydre gange 100, for at få det i procent. Det har vi så gjort her, at vi siger 1 minus 5.671,3 divideret med 7.000, og så og det gav så 0,18149, og der så gangte vi det som 100, det resultat, som vi fik vores nyttevirkning til 18,98%. Fordelen ved at bruge brændselscellen, det er, at den ikke bruger så meget brint, og ulempen ved det kan være, at det er svært at fremstille brint, fordi det kræver energi. Og fra vores forsøg med brændselscellen, der har vi ikke rigtig nogen resultater, vi har kun vores målinger. Og det er så fordi, at vi lavede vores forsøg om rigtig mange gange, og så blev det ved med at gå galt. Og ulempen var det, at vi skulle, fordi at vi ikke rigtig fik det lavet ordentligt færdigt, det var, at vi skulle sidde og vente på, at der var en anden gruppe, der fik dannet dihydrogenet. Fordelen ved solcellen, det er, at solen er en vedvarende energikilde, og hvis solintensiteten den bliver for høj, så kan man ikke rigtig udnytte solenergien til at lave elektrisk energi. Og hvis der ikke er særlig meget sol, så gør det, at man ikke får noget energi ud af solcellen. Og for at beregne nyttevirkningen af solcellen, der skulle vi bruge P-tilført og P-nyttig. P-tilført, det kunne man finde ved at bruge et pyranometer til at bestemme lysets intensitet i, og bestemme det effektive areal af solcellen, i det at effekt er lige med intensitet gange areal. Og så har vi så sat vores tal ind ved P tilført, og så får vi så P tilført til 15,25 watt. Og derefter skal vi så finde P nyttig, og det gør man ved at måle henholdsvis strøm I og spænding U, i det at P er lige med I gange U. Og så har vi sat vores tal ind, og så har vi fået P nyttig til 0,825 watt. Og så har vi så sat vores resultater ind i ligningen til at beregne nyttevirkningen. Og nyttevirkningen den er lige med P nyttig divideret med P tilført. Og så har vi sat vores tal ind og ganget det med 100, og så får vi nyttevirkningen til 5,41%. Og det er en relativt lav nyttevirkning, og det kan fx være på grund af, at lyset det rammer forkert ind på den solcelle, vi har brugt. Så har vi vand og vindkraft. Og i Norge der produceres der energi via vandkraftværker. Og et vandkraftværk det omdanner potentiel energi til elektrisk energi, både bæredygtigt og til dels vedvarende. I Danmark der udnytter vi vinden som energikilde, da vi er et nordligt land med mange kyststrækninger, og det er både en bæredygtig og vedvarende energikilde. Vi ønsker så i fremtiden, at vores vindmøller de dækker mindst 50% af vores energiforbrug, men det eneste problem det er, at det ikke altid er vind. Derfor så ville det være godt, hvis man kunne lagre energi og derved gemme det til et andet nødvendigt tidspunkt.